bogen Stærk ryg på 10 minutter er der særligt en øvelse, jeg gerne vil fremhæve. Og det er øvelsen, som går ud på at lave et rygstræk, altså styrke ryggens muskulatur. Det er en øvelse, man i Pilates kalder for pinen, og det er en øvelse, som i sig selv kan forebygge mange af de problemer, man kan have med ryggen i kraft af et moderne arbejdsliv. Øvelsen kan du lave enten hver dag et par minutter, eller du kan lave den et par gange om ugen i lidt længere tid, 5-6 minutter. Selvfølgelig også gerne sammen med nogle andre øvelser, men du kan egentlig også bare lave den for sig selv. Så nu viser jeg, hvordan den laves rigtigt, og så bagefter viser jeg, hvad man skal undgå. Den rigtige måde at lave det på, det er så simpelt som at gå ned og lægge på maven. Du har armene ned langs siderne og benene strakt og en lille smule fra hinanden. Så det første du gør, det er, at du løfter skulderbladene. Det næste du gør, det er, at du løfter armene. Og så på din indånding løfter du hovedet og det øverste af ryggen. Og på din udånding kommer du ned igen. Så kan du enten slappe af mellem hver gentagelse, eller du kan holde din position og lave vip op og ned. Indånding for at komme op, udånding for at komme ned. Sådan fortsætter du og laver 10 gentagelser. Tager en pause og laver 10 gentagelser mere, og det kan du gøre i 3 sæt. Og så kan du sådan set stoppe der, og så kan du allerede have god rygsamvittighed. Det du skal undgå, det er at ligge og sveje i lænden, så det vil sige, at lænden skal lige være en lille smule løftet med mavemusklerne, sådan så du ikke svejer. Du skal undgå at overstrække nakken, eller bøje det for meget, og så skal du undgå at trække skuldrene op til hovedet. Og så er det sådan set bare